Er I klar til producentansvaret for emballage? I 2025 får tusindvis af danske virksomheder producentansvar for den emballage, I sender på markedet. Men allerede i 2024 skal I registrere jer. Vent, spol lige tilbage et øjeblik. Producentansvar. Ja, det betyder, at din virksomhed får det juridiske, økonomiske og praktiske ansvar for håndtering af emballageaffald, inklusiv indsamling, sortering og behandling. Så hver gang I sætter en emballage på markedet, har I ansvaret i hele dens livscyklus. Også efter emballagen er tom og affaldssorteret af forbrugeren. Vil det sige, at vi selv skal klatre i skraldespande for at finde virksomhedens emballager? Nej, det vil sige, at I skal betale andre for at indsamle og genanvende de emballager, I bruger til jeres produkter. Og det er her, at Vana kommer ind i billedet. Som medlem hos os bliver I en del af et stærkt fællesskab af virksomheder, som tager ansvar for at nedbringe emballageaffaldet og skabe positiv forandring for vores verden. Vi er her for at hjælpe med at håndtere det økonomiske, praktiske og juridiske ansvar på vegne af dansk erhvervsliv. Vores fællesskab er stiftet og bakket op af landets største erhvervsorganisationer. Det giver os musklerne til at sikre, at vores medlemmer altid lever op til krav og regler og til at forhandle de bedste priser. For jo flere vi er, jo bedre priser kan vi opnå på dansk erhvervslivs affaldshåndtering. Velkommen i klubben. Vana. Vi skaber forandring i fællesskab.